Hej og velkommen til. Den her video den handler om geometrisk konstruktion af trekanter ved hjælp af passer og lineal. Og jeg har til videoen her forberedt fire små eksempler, hvor der i hver eksemplerne er givet forskellige oplysninger omkring de her trekanter, der skal konstrueres. Og det er jo så meningen, at jeg vil vise, hvordan man så får sig konstrueret frem til de pågældende trekanter. Og det er altså uden vinkelmåler. Det er udelukkende ved hjælp af passer og lineal, som det hører og bør sig i klassisk geometrisk konstruktion. I øh, eksemplet, som er vist øh, her som skitse, jamen der skal vi konstruere en trekant ABC, hvorom der er givet, at vinkel A er 60 grader, og siden AB, også den der kaldes lille C, når den ligger over for vinkel C, men lad os bare referere til den som siden AB, den har enheden 5 eller længden 5, og siden AC har øh, længden 4. Og øh, det er jo altså i forhold til øh, inddelingerne her på, på min lineal. Det kan jo være alle mulige størrelser. Men det vi gør i første omgang vil være at konstruere, eller bare tegne en, en, en ret linje, som skal udgøre øh, siden AB, og så konstruere den 60-grads øh, trekant der. Eller sluddervold, 60 graders vinkel hedder det. Men det tager vi bare øh, undervejs. Så hvis jeg først starter med at tegne en linje, hvorpå jeg så senere lægger linjestykket AB, eller siden AB. Det kunne jeg for eksempel bare gøre her. Lad os lige se, at jeg ikke står i vejen for det. Ah det er, det er en fin sted, det her. Jeg tegner bare et linjestykke her. Og øh, så kunne jeg godt tænke mig, at øh, vinkel A, at det ligger her. Og så skal jeg til at konstruere mig en, en 60 graders vinkel her. Det skal jeg selvfølgelig gøre med passer. Og øh, nu har jeg jo lavet tidligere en video omkring geometriske konstruktioner, hvor jeg øh, også gennemgår, hvordan man konstruerer øh, udvalgte vinkler. Så hvis du ikke har set den, så synes jeg måske, du skulle overveje at se den først. Jeg forklarer lidt hurtigt i løbet af den her, det med vinkelkonstruktion, fordi det har jeg jo dækket. Men i, øh, vi kan godt tage det her. Med en eller anden given afstand i passeren og øh, den spidse ende, det er stadigvæk den der af-af, øh, i det punkt, vi ønsker, det skal være af, Jamen, der tegner jeg en, øh, en, cirkelbue på den her måde. Og så fra det skæringspunkt, vi har her, med samme afstand, der tegner jeg lige et skæringspunkt mellem den cirkelbue og så, ja, hvad der i vil være en ny cirkelbue. Så vil jeg her øh, have, hvis jeg tegner en ret linje igennem det skæringspunkt ned mod A, så vil jeg have en 60 graders vinkel. Så det gør jeg lige, og jeg tegner bare den linje rimelig lang, for den skal jo en eller anden sted derude af øh, skæres af ved længden 4. Så. Og jeg gør det så nøjagtigt, som jeg kan, men altså kridt, tavlekridt er 8 mm cirka i tykkelsen, så nøjagtigheden der er sådan bob op. Men øhm, hvis man laver det med på pæn og papir med en rigtig passer og en rigtig lille skolepasser noget, så bliver det altså super nøjagtigt det her, hvis man er omhyggelig. Men jeg gør det så godt, som jeg kan. Så jeg tegner ret linje fra det, der skal være vinkel af, gennem det skæringspunkt, jeg fik der. Og øhm, bare godt langt herud af, og så ved jeg her, at det her er en 60 graders vinkel. Så skal jeg have afsat øh, længden af linjestykket AB, og den skal have enheden 5. Og øh, det kan man gøre, jeg kan selvfølgelig måle det ud med lineal, jeg kan også vælge at sætte afstanden i min passer, så det bruger jeg lige linealen her til. Så 5, det er hvis jeg starter her ved 1, så skal jeg ud til 6 derude. Så nu har jeg afstanden 5 ifølge min lineal her, og så sætter jeg sådan bare den her i A og sætter et, øh, en markering herude, så er det skæringspunkt herude, det er B. Og den her, den er 5 lang. Det er B, det der. Lige der. Tilsvarende for at øh, afsæt punktet C op ad den linje her, eller op ad den side her, den skal være 4 lang. Vi går lige igen fra 1 til 5, bliver det så her jeg kunne godt have startet ud i enden, men jeg synes, jeg kan bedst lige at starte lidt ind på linealen, hvor jeg er helt sikker på, at vi er et sted, jeg kan måle fra. For hvis jeg skulle starte herude i 0, så er det lige på kanten af passeren. Jeg synes, det er lidt... Eller lige på, lige på, kanten af linealen. Jeg synes måske, det bliver lidt noget lalaværk. Så jeg starter bare lidt inden, skal jeg bare det længere hen. Men her er en afstand på 4. Og så afsætter jeg den opad her. Og dermed så får jeg jo selvfølgelig punktet C der. Det C, vi har her. Og så behøver jeg bare lige at forbinde de to punkter der. Så har jeg konstrueret øh, trekant ABC ud fra de givne oplysninger. Sådan der. så nøjagtigt, som jeg nu kan igen. Sådan der. Så let var det at konstruere øh, trekant ABC det her det er set altså i de tilfælde, der er, hvor vi kender to af siderne i trekanten og deres indbyrdes vinkel, så kan man gøre det på den her måde. Havde det nu været en eller anden vinkel, der havde haft en lidt mere skæv værdi, som jeg ikke kan konstruere med passer, så havde jeg nok skulle have fundet vinkelmålerne frem. Men de her fire eksempler, jeg har valgt her i det her lille video, de er alle sammen mulige at konstruere bare ved hjælp af passer og lineal helt, helt klassisk øh, geometrisk konstruktion. Nå, vi lægger lige klip ind, så tager vi eksempel 2. I eksempel 2 her skal vi konstruere en trekant ABC, hvor vi kender vinklerne A på 45 grader og vinklen B på 60 grader, og vi kender længden af den side, de to vinkler udspænder, altså siden AB, den har længden 5. I det her tilfælde vil jeg gøre det på den måde, at jeg afsætter et vandret øh, linjestykke, hvor jeg afsætter på linjestykket, der hvor jeg vil have vinkel A, så sætter jeg vinkel B af med den kendte afstand, og så konstruerer jeg ved de to steder henholdsvis en 45 graders vinkel ved at først oprejse en vinkelret linje, en 90 graders vinkel, og så halvere den, og så vil jeg bagefter konstruere 60 graders vinkel, som I så, hvordan man gjorde lige i eksempel 1. Og så vil jeg egentlig bare forlænge de sidestykker ud, til de skærer hinanden, så har jeg konstrueret trekanten. Så vi går bare lige stille i gang. Først den vandrette linje, hvor, af eller hvor på siden A, B skal afsættes på et eller andet tidspunkt. Det kan vi gøre her. Vi behøver ikke engang, det behøver det ikke engang at være vandret. Det kan også være skævt, det bestemmer jeg selv. Øhm, sådan der. Jeg vil gerne have vinkel af der. Så nu skal jeg have oprejst en vinkelret linje her. Og der kunne jeg godt se, at jeg skulle lige have den her lavet lidt længere. Det bliver tydeligt om lidt, hvorfor den skulle have været lidt længere. Skal vi se engang? Alt begyndte så svært her. Sådan der. Det er nok godt nok. Så tager jeg min passer. Og med en eller anden øh, given afstand, en lille afstand, afsætter jeg lige to markeringer. En på hver side af, af A her. Og så med en anden afstand, det kunne også være den samme, men en eller anden, anden afstand, der afsætter jeg lige øh, et øh, par cirkelbuer, øh, henholdsvis over og under øh, hvad hedder det punktet af fra begge sider af her. Så det ser sådan her ud. Og oh, nu skal vi lige passe på, at den der ikke glider. Det havde været rart, hvis det er sådan en nål, der blev stukket ind i tavlen, men det ville have kommet til at se mærkeligt ud over tid, at tavlen var fuld af huller. Det, er, det er noget andet, hvis man sidder med papir, så der vil øh, ens passer jo have en spids ende. Sådan der, og sådan der. Hvis jeg så trækker en, en ret linje imellem de to punkter her, så vil jeg have en linje, der står vinkelret ned på den linje her igennem punktet A. Og det vil sige, at jeg her vil have en 90 graders vinkel. Den skal jeg så halvere. Jeg behøver ikke at tegne den her, for jeg ved, at jeg skal bare afsætte hvad hedder det, en, en afstand ud af begge, øh, ud af begge vinkelben. Ah, det kan godt være, at det virker lidt for Jeg tegner i hvert fald lige det halve af den her. Nu skal vi bare lige se. Sådan der, igennem der, og sådan der. Så den her, jeg skal nemlig bruge den til at tegne et stykke ud af. Så det, man kunne have godt øh, bare have nøjes med det skæringspunkt der, og så afsat den, den, samme afstand ud af her. Men lad nu bare det være. Nu har jeg en 90 graders vinkel her, den halverer jeg, så har jeg de 45 grader. Så med en eller anden given afstand i passeren, og punktet A, eller vinkel A her, eller punktet A, ja, som, øh, hvad hedder det, udgangspunkt, så sætter jeg to markeringer henholdsvis her og her. Så vi skal have en der, og vi skal have en der. Og så med den samme eller en anden afstand, så afsætter jeg lige noget cirkelbueværk her fra det punkt, og hernede fra det andet punkt også. Fordi hvis jeg så herfra og ud igennem det skæringspunkt trækker en øh, ret linje, så vil vinklen mellem den linje og grundlinjen hernede være 45 grader, fordi jeg har lige halveret en 90 graders vinkel. Og det skal jeg bare lave godt langt, for jeg ved faktisk ikke, hvor lang den kommer til at være. Så den kommer bare ud af der. Sådan der så passer det vist nogenlunde. Igen så tager vi lidt forbehold for kredits øh, hvad hedder det, nøjagtighed. Så skal jeg afsætte øh, punktet B. Men punktet B skal jo være i en afstand af 5 fra A, for det er længden af linjestykket AB, og jeg kan gøre det med lineal eller jeg kan gøre det med passer. Jeg går lige gøre det med passer. Så jeg indstiller lige længden 5 i min passer. Det er derfra dertil og så fra A som der, så får vi lige en markering der. Så det er punktet B, eller hjørne, vinkel B i den, den trekant, jeg er ved at konstruere. Den ligger der, B. Så er den der, 5. Så skal jeg lave en 60 graders vinkel. Og øhm, det var det, vi gjorde, også i eksempel 1. Med en eller anden lille bitte afstand, eller en passende afstand i hvert fald, sætter vi lige en cirkelbue. Skal jeg hernede og heroppe af, og så afsætter den samme afstand ud af den cirkelbue fra det punkt, det skæringspunkt, jamen så får vi, hvis vi trækker en linje her igennem, en 60 graders vinkel. Og jeg skal bare fortsætte den ud, så den skærer den der, så skulle C fremkomme, altså vinkel C fremkomme helt af sig selv. Sådan der. Bum. ser sådan ud. Sådan der. Og så fik jeg et skæringspunkt herude, som jo så er vinkel C. Så nu kan jeg bare, bare lige fjerne det der. Se, og den der, den er 60 grader. Så det er altså måden, hvorpå man kan konstruere sig frem til en trekant, hvis man har to kendte vinkler og kender sidelængden, der udspændes af de to vinkler. Igen, nogle vinkler er nemmere, eller nogle vinkler kan konstrueres helt uden brug af vinkelmåler. Er I nu ude i sådan nogle andre opgaver i skolen, så kan det godt være, at I bliver nødt til at afsætte de vinkler med en vinkelmåler. For eksempel, hvis en skulle være 38 grader. Jeg kan ikke øh, konstruere en 38 graders vinkel med en passer. Øh, det kan være, at I kan. Der er, der, er nogle, der er nogle vinkler, der kan konstrueres med passer, og så er der også øh, nogle, det kan man bare ikke. Og det må man bare... Ja, sådan er det. Godt, det var eksempel 2. Lad os øh, haste videre til eksempel 3. I eksempel 3, hvor vi skal konstruere trekant ABC, jamen der kender vi vinkel A, den er 30 grader, vi kender længden af siden AB, og vi kender længden af siden BC på henholdsvis 5 og 4. Og så får vi en information om, at vinkel B er stump, og det er vigtigt, og, men hvorfor, det ser vi lige, når vi kommer lidt hen i konstruktionen. Okay. Jeg starter med at tegne mig en ret linje, hvorpå jeg skal afsætte vinklerne, øh, hjørnerne, vinklerne hedder det A og B, altså punkterne A og B. Og jeg vil gerne have punkt A her. Og øh, så skal jeg jo have B, den skal jeg jo have en afstand til A på 5, og den kan jeg jo lige så godt afsætte med min passer. Jeg kan også godt vælge at gøre det ved hjælp af lineal igen, men jeg kan godt lige bruge passeren. Jeg indstiller passeren på en, øh, på en, en længde af et stykke. Øh. Så der 5 derimellem, imellem, det er det, jeg vil sige. Godt det var sådan der. Og så laver jeg simpelthen bare en markering med udgangspunkt i A ud af det her linjestykke. Så der, lige præcis der, nu har jeg nær visket A ud herover. der har vi B her. Og nu har jeg så siden AB afsat på 5. Så skal jeg have lavet mig en 30 grader vinkel i A, og det gør jeg egentlig ved først at konstruere mig en 60 grader vinkel, og så halvere den. Og 60 graden, Jamen det har vi prøvet nogle gange efterhånden. Vi sætter en eller anden afstand i passeren, og så tegner vi en cirkelbue øh, hernede fra og op. Og så med samme afstand fra det skæringspunkt af her, så afsætter vi en markering på den her cirkelbue. Sådan der. Så vil jeg herfra, og her hvis jeg tegner en linjestykke der, så vil jeg have en vinkel på 60 grader. Men den vil jeg gerne have halveret. Men da der er samme afstand fra A og herud til, som der er fra herop til, så kan jeg jo egentlig bare fortsætte fra det punkt til det punkt. Og der er det jo et spørgsmål om med en eller anden afstand i passeren, og så tegne et par cirkelbuer herud, og så få et skæringspunkt øh, imellem dem, som angiver, hvor i forhold til A, øh, jeg skal tegne igennem for at få en 30 graders vinkel. Sådan der. Så langt, så godt. Nu mangler jeg bare at tegne en ret linje fra A ud igennem det her skæringspunkt. Så er vinkel A konstrueret som værende 30 grader. Og jeg tegner den godt ud af her, for jeg ved ikke, hvor C den ligger. 30 grader her. Godt. Så skal vi have afsat punktet C. Den ligger i en afstand på 4 fra B, så jeg indstiller min passer på 4. 4. Det er dertil. Og så med udgangspunkt i B, så skal jeg bare markere på det linjestykke her, hvor afstanden er 4 til B. Og det er den sådan set hernede. Det er den sådan set dernede. Men den er det også heroppe. Og hvad for en af de to steder, der er det rigtige C? Jamen, det kan vi jo udlede af den oplysning, at vinkel B skal være stump. Så hvis jeg havde brugt det der som C, så ville jeg få en spidsvinkel B. Det var ikke det, jeg var efter. Så må det jo være den anden. Hvilket vi da også kan se, at hvis jeg tegner en linje herop, en side herop. Og så kalder det der skæringspunkt deroppe for B eller jeg slår det for C? Hvor er min tavleform? Den er der. Sådan der. Jamen så, hvis det er C og der er 4 deroppe, jamen så er vinkel B jo også stump så. Dermed så skulle den trekant jo så være konstrueret. Så det er sådan man kan gøre, hvis man skal konstruere en trekant, hvor man kender en vinkel, den hosliggende sides længde, altså den side, der støder op i vinklen en af dem, hvis man kender den, og man kender den modstående side. Det hedder modstående, når den ligger over for vinklen. Hvis man kender de værdier, jamen, så er det noget af det her, I skal ud i. Udmærket, vi laver et klip, og så videre til sidste eksempel. Eksempel 4. Den er lidt svær. Det er derfor, jeg har gemt den her til sidst. Vi får oplyst omkring trekant ABC, som vi skal konstruere at øh, længden af AB er 5, vinkel A er 45 grader, og vinkel C er 75 grader. Og det giver os et lille bitte problem, for vi kan nemlig ikke konstruere øh, en 75 graders vinkel med passer og lineal. Så umiddelbart kunne man jo sige, at vi er lidt på den der, hvis ikke vi må bruge vinkelmåler. Men vi skal lige udnytte en lille ting, fordi hvis den er 45 og den er 75, og vinkelsummen i en trekant er 180, jamen så må den der jo være, nu skal jeg lige tænke mig om, 45, 75, det er 120, 180 minus, minus, 120, det er 60, så må den jo egentlig være 60 grader, den der. Så det jeg kan gøre her, det er let og elegant. Jeg har faktisk to muligheder. Jeg kan afsætte siden AB i den kendte længde på en ret linje, så kan jeg konstruere en 45 graders vinkel. Det gør jeg ved at halvere en 90 graders vinkel, som jeg kan konstruere. Og så kan jeg afsætte en 60 graders vinkel, og der hvor de to sider skærer hinanden, der ligger, siden, eller der ligger vinkel C, og der skulle vi også gerne have en vinkel på 75 grader, selvfølgelig. Det var den ene mulighed. Den anden mulighed, jeg har, det var at igen afsætte linjestykket AB i en længde af 5, konstruere en 45 graders vinkel. Men så kunne jeg jo også konstruere, i stedet for en 60 grad, det er godt nok det nemmeste, men der kunne jeg jo også udnytte, at den vinkel ligger herover af 120 grader, så jeg afsætter en 120 graders vinkel, som jeg jo godt kan konstruere, fordi det er jo bare 60 grader oven på hinanden to gange. Det er den mulighed, eller jeg også har. Men i det her tilfælde tror jeg egentlig bare, at jeg med lidt hovedregning med vinkelsum finder de 60 grader der, så er det relativt simpelt at konstruere en 45 og en 60 grader, så er, den, så er den sådan set løst den opgave. Desværre i den opgave, jeg har skrevet den er lidt svær, det er lige at gennemskue, at man lige skal ind og regne lidt på vinkelsum, fordi lige når man ser det der, at den her er ukendt, så tænker man lige, om pokker skal jeg gøre det, fordi jeg kan ikke konstruere en 75 graders vinkel, og så sidder man lidt der. Så kan man godt stige lidt blind på opgaven. Men um, vi går bare frisk i, i gang her, og um, jeg tegner mig en ret linje, ligesom jeg har gjort tidligere. Og så vil jeg gerne have enkel A eller A, det vil jeg gerne have der. Så kan jeg lige så godt med det samme afsætte B, den ligger en afstand på 5. Jeg indstiller min passer til en afstand på 5. Det har jeg gjort så mange gange, kan jeg nu mærke, at det er der. Hvilket giver mig... B ligger der. Den kommer godt nok langt herover, men skidt nu være med det. Og B. Og den er 5. Yes, og jeg dækker ikke for den Nej. Så skal jeg lige have lavet en 90 graders vinkel herover, som jeg skal have halveret. Og det var den igen med en eller anden afstand i passeren. Jeg lige afsætter en markering på begge sider af her. Jeg gør det bare lige der og der. Og så med en anden afstand, hvis jeg laver en 90 graders vinkel, så er det jo meningen, at jeg så fra de her to steder med samme afstand, en eller anden, anden men samme afstand fra begge sider, laver mig en cirkelbue her og hernede og tilsvarende over for den anden. Fordi så kunne jeg tegne en lodret linje, som ville stå vinkelret på øh, den her og gå igennem den af. Men jeg har egentlig kun brug for det punkt deroppe, fordi jeg ved, at øh, hvis jeg trækker en linje ned så har jeg en 90 graders vinkel der. Så hvis jeg nu bruger det punkt og dens afstand til A og afsætter et punkt herude med samme afstand som den der, så, kan vi, så er vi klar til at lave øh, en vinkelhalvering. Og jeg skal lige se en gang, det der, skal vi lige have afstanden der til. Jeg tegner simpelthen bare lige øh, sådan der, der er bare punktet. Og det er det ikke så meget punkt, det vil jeg hele tiden, hvis du bare, havde, men det er mere afstanden, jeg skulle have. Fordi jeg skal lige have et, et, et sted herude, som har samme afstand til A, som den der har. Og så er det en spørgsmål om, jeg lige sætter en, en bue her, et buestykke her, fra og et her herfra. Sådan der. Fordi så har jeg, hvis jeg tegner en linje igennem der, og det gør jeg, det er jo siden AC, jeg er ved at afsætte, så har jeg en 45 graders vinkel ned i A. Hvilket var det, jeg skulle? Sådan der. Upti, sådan der. Så har vi 45 grader her. så skal vi egentlig bare have lavet en 60 graders vinkel herude ved B. Og det er en af de nemme. For med en eller anden afstand og udgangspunkt i B, så tegner jeg lige en bue her. Og så med samme afstand med udgangspunkt i det skæringspunkt, der fremkom her, skal jeg lige have fundet ud af, hvor på den cirkelbue, jeg skal tegne øh, linjen igennem for at få en 60 graders vinkel. Så det er der. Så tegner jeg igennem der. Og dertil, så har jeg, udover at jeg selvfølgelig har de 60 grader her, så fremkom C også herop. Og den skulle jeg gerne være 75 grader i henhold til, øh, hvad hedder det, uh, summen af vinklerne i en trekant. Og dels var det jo det, jeg skulle. Det kunne egentlig være meget sjovt lige at tjekke, hvor tæt på 75 grader den er. Men det kræver lige at hente min vinkelmåler, så lige et øjeblik. så er jeg tilbage med min vinkelmåler. Jeg havde ellers besluttet mig for, at den skulle ikke i brug den her video, men nu kommer den bare med til kontrolmåling, og så synes jeg, det er okay. Der er selvfølgelig en vis form for unagtighed i det i henhold til men vi skal gerne ligge lige omkring de 75 grader her, hvis det her det skulle være lykkes. Så lad os prøve at se en gang. Hold det op, det kunne ikke være meget tættere på. Hvis vi lige finjusterer her, så går den næsten igennem 75. Den render lige igennem lidt, Læde på den anden side af 75, men kritisk nøjagtighed har nok været på spil her. Super. Yes, vi kliver klipper lige tilbage til studiet. Det var, hvad jeg havde valgt at tage med i den her lille video omkring geometrisk konstruktion af trekanter med passer og lineal selvfølgelig. Vinkelmålet, det er lidt snyd faktisk. Men der er selvfølgelig nogle tilfælde, hvor man er nødt til at bruge vinkelmåler i det. Der faktisk findes nogle, en del vinkler, som du ikke kan konstruere med passer lineal. Der er nogle bestemte vinkler, som man kan konstruere, og så ved addition af dem, så kan man konstruere nogle andre nogen. Men der vil altid være nogen, du ikke kan. For eksempel 37 grader, det, det vil aldrig lykkes. Udmærket, det er heller ikke det, det skal handle om. Ja, opgaverne, jeg havde valgt, var sådan set typisk for de opgaver, man vil støde på i skolen i forbindelse med sådan noget konstruktion af trekanter. Altså, der var nogle forskellige oplysninger i hver opgave, som man havde arbejdet ud fra, og nogle var lidt svære og langt at få knækket. Men, øh, jeg håber, at den her video den har kunne øh, hjælpe lidt, og at øh, I har haft lidt fornøjelse med at se den. I skal i hvert fald have super tak, fordi I hængte på. Kan I have det godt, derude. Hej, hej!